I dag der skal vi til kostymeprøve på vores reklamefilm. Lige om lidt kommer Julia og Laura. Det var tidligt. Det ligner dem ikke. Det ligner ikke Laura. I hvert fald, vi ses. Sådan. Der så bare ned. Hej. Hej Peter. Hej. Hej. Der er lidt trangt. Så lige en skjortbluse. Jeg er på vej ned i kantinen. Så hvis du gider tage en sandwich eller sådan noget. Ja. Gerne en lidt stor en. En lidt stor en. Ja, jeg bare en haps, hvis du vil. Det er nemt. Noget. Ja. Der er jo alt muligt. Ses derinde. Ja. Fedt. Hej. Hej. Hej, hej. Nå, har du fundet lidt frem her, eller hvad? Det er fedt. Den er sgu da også. Den her kan jeg godt lide. Den kunne jeg da godt have på. Ej, og Laura, prøv at se dig i den her. Ja, den kunne faktisk være meget fed, men det var også lidt det, jeg havde. Ej, der bare rygte, ved jeg ikke. Ja, altså, nu er det jo faktisk sådan, at Magnus har faktisk været herude. Det her er faktisk jeres stang. Magnus var meget glad for denne her, siger han, i forhold til det reklamekoncept, I skal have gang i. Som vi skal på, eller er det til ja, Peter, altså han har været herude og vælge nogle ting, han synes, der kunne være skønt i forhold til det, I skulle have på. Det skal lige repareres lidt, ikke? Men altså, kan vi vælge noget fra den stang, hvis der er noget af det, vi synes passer bedre? Eller ja, eller gå ud lige og kigge altså, en gang. I det her tilfælde, der har han altså sagt, at det skal være det her. Så vi tager nogle billeder undervejs og sender til ham. Så han kunne godt tænke sig, at du startede med at prøve denne her. Og så digter vi noget ovenpå bagefter. Ja, så får vi set maven også. Det prøver vi da bare. Han har jo vildt mange sjove idéer, så det er jo ikke fordi, jeg prøver det jo bare. Altså måske kunne man ikke supplere den med noget læderbuks eller sådan måske? Eller hvad? Må vi det? Nej, det må vi faktisk ikke. Jeg prøver den. Ja, det er det eneste, jeg kan sige. Du kan bære. Jeg prøver den. Så flytter vi lige den lille pølse her. Ja. Er det tyroler? Ja, det er et tyrolerkostyme. Det er det. Laura, jeg tror, du kunne være meget god idé. Nelis, er du klar, eller hvad? Må vi ikke se det? Er det svært at få på? Det ser... Skal du have hjælp, eller hvad? Jeg tror bare, jeg synes, det ser lidt mærkeligt ud, i hvert fald. Kom nu. Er filmer Troel stadig, eller ja. Hvad? Ja. Helt seriøst, du er så fin. Man putter jo ikke bare den, så putter man jo noget på, ikke? Jo, så digter vi noget ud ja, ja. Over den. Ja, ja. Og prøv, du kan jo bære sådan en. Skide sjovt. Skide godt. Virkelig sjovt. Jamen, hun skal jo have noget mere cool på til. Ikke nødvendigvis. Altså, jeg synes, det... Ej, jeg synes, det... Hvad skal Peter? Jeg går ind ved siden af, jeg har allerede været derinde, og der er helt vildt mange gode ting. Magnus har ligesom lavet en aftale med Peter om, at han selv går ind og vælger. Der, jeg har bedst med selv lige at vælge tingene. Ja. Jamen, du ser sådan flot til dig på sjov ud. Jamen, nu tænker jeg måske til en af jer, eller til dig for eksempel. Ja. Jeg synes, det kan noget. Det er bare nogle gange, at det nemmere i starten at have et eller andet og støtte jer op af. Hvad mener man støtter sig op af? Så når man starter, er det meget fedt at have nogle kostymer, som man kan læne sig op af og, og gøre en lidt sikker. Nu er det måske også lidt overdrevet at sige sådan starter. Altså vi er jo ikke ligefrem startet i går. Nå, men, nej, men I er nye. I folks bevidsthed er I nye, tænker jeg. Som sjove, tror jeg, det er det. Jeg tror lige, det er fordi, I taler lidt forbi hinanden. Var det også det, du oplevede, da du startede? Ligesom? Ikke rigtigt. Nej, men, det oplevede jeg faktisk slet ikke. Nej. Men jeg ved, der er mange, der har oplevet det. Mm. Kan ikke lige komme i tanke om nogen. Jeg er ikke engang sikker på, at spejlægget bliver for stort. Måske med den der, det ved jeg så ikke. Men jeg synes da til, med dine øjne ville kunne... Du har meget store øjne. Hvis du har et kostyme og ligesom støtte dig opad eller hjælpe dig, så skal du næsten ikke gøre noget. Det tror jeg vil fungere for dig, fordi det er så stort i ansigtet på dig. Men det er jo også bare en sjov, det er jo en super fed note. Altså, jeg siger bare noget, så brug det, som I kan bruge. Ja, fordi du har også den erfaring. Det er jo super fedt for os at tage det til og sådan noget. Altså, det er jo, og det er jo flot at have store øjne. Det er smukt at have store øjne. Det er ikke altid sjovt. Men det uperfekte er jo sjovt. Store øjne, alt muligt. Men så skal du bare næsten ikke gøre noget. Jo mindre du gør, når du har så store øjne, jo federe er det. Og jo sjovere bliver det. Ja. Hvis vi er herinde, og du kigger til siden, så er det næsten for stort et udtryk. Altså forstår du det? Så tænker man, åh. Så kun, lige så lidt. Forstår jeg? Jeg forstår det. Der er også denne herovre. Det er da meget sjovt. Ja, det synes jeg også er meget sjovt. Ja. Ja, det bliver næsten for sjovt. Altså på en eller anden måde. Det er bare synd, synes jeg,
at man ikke får måske mere glæde af mit ansigt, men det må jeg lige se på. Det kan også være en hat et eller andet, hvor vi toner det lidt ned til mig og måske kører det lidt mere op til jer. Men ja, men dine øjne er lidt tilbage i ansigtet. Forstår du? Hvis ja, det er sådan jeg her, lidt tilbage. Så når lyset kommer herfra, så kan du slet altså nu er mine ikke tilbage. Kan du se? Nå, hvis okay. dine øjne er tilbage, ja, okay. det er dine øjne nu, ikke? Nå. Nu leger vi det der øjne inde bagved. Du kan se, dine sidder så langt tilbage, så du vil slet ikke få glæde af øjnene i denne her maske. Okay. Jeg vil gå ind og prøve at vælge et eller andet. Tog du en sandwich med eller til mig? Der var så godt som ikke noget nede i kantinen. Nå. Jeg er lige herinde. Ja. Fik du så heller ikke noget mad? Skal du... Jeg fik lidt, jo. Okay. Men der var kæmpe kø også. Nå, ja, så, nej, det skulle du heller ikke. Så du tænkte, vi skal lige få orden på de her ting først. Selvfølgelig. Ha' det godt. Hej. Julie. Det er jo flot at have store øjne. Det er ikke, fordi du har sådan store øjne. Altså. Helt seriøst, det er fucking... Tænk, hvis jeg aldrig kan lave noget igen, fordi jeg bare har kæmpe øjne, mand. Laura, jeg har lavet helt frisk te i kanten der. Jeg skal ikke have te. Jeg skal bare have kogt vand. Du skal bare have kogt vand. Det er jo en del af at ligesom rense ud, og jeg kan vildt godt lide det. Jeg synes, det smager rigtig godt. Smager det af? Af vand? Af vand. Ej, hvor er det. Kæft, hvor er det smager af vand. Shit! Ja, ja. Jeg skrev lige en sms til Magnus jo på vej, og han sagde bare, at Peter har misforstået et eller andet, og Peter skal også have noget sjovt på. Jeg synes, det er fedt, at vi tør at vise, vi tør godt være sjove. Og så har vi sensommer, så laver vi sensommer med Christian Tarp, kommer til Sundance, viser, at vi er nogle kreative, kunstneriske typer. Det betyder ikke, at vi ikke også kan tjene kassen på at lave en reklamefilm. Vi skal fucking fejre. Ja. Det er fedt, mand. Vi skal ikke sidde og drikke lortevand. Vi skal have champagne. Så kan vi ikke drikke glas? Ja. Skal du have champagne? Gerne. Fedt, mand. For kærlighed og for store øjne. Og for sensommer. Og penge. Og penge, mand. Kæft, det er fedt. Det er fedt.